Nu. Din historie. Din tale skal formes som en historie. Der skal være en hovedperson. Der skal være en biperson. Der skal være en modstander, en kamp. Og der skal være en forløsning. Og den der forløsning, den kan godt være en fiasko. Det er fuldstændig lige meget, om det er en succes eller en fiasko.